Jeg venter på Nielsen. Han kommer om et øjeblik. Så springer han af linje 1 og går herop mod rådhuset, så han kan nå at være her, når klokken falder i slag. Sådan er Nielsen. Han er urmager. Vi blev enige om, at vi skulle mødes et kvarter før, så vi sådan kunne nå at nætte os lidt, før vi går ind i bryllupshallen. Nielsen og jeg. Vi var også enige om, at det skulle være borgerligt, selvom Nielsen gerne ville have set mig i hvidt i dag. Vera, siger han, for mig er du ren. Sådan er Nielsen. De bliver jo tænksomme, disse urmager, der sidder der dag ud og dag ind og hører tiden gå. I de sidste 20 år er jeg kommet hver morgen og gjort rent i Nielsens lille urmagerbutik. Lige siden jeg blev gift med Christensen. Christensen synes jo godt, jeg kunne tage et ekstra job som rengøringskone om morgenen for at forhøje vores levefod, som man kalder det for. Vi nåede der også på en ny radiogrammofon, lænestol til Christensen. Fjernsyn skal man jo have, og motorcyklen til sønnen nåede jeg også at være med til. Og hver eneste morgen, Nielsens lille urmagerbutik. I 20 år skete der som sagt ikke noget særligt, bortset fra tiden gik, som den nogle gange går. Sådan en morgen, for halvandet år siden. Det var en forårsmorgen. Jeg havde som slet ikke lagt mærke til, at det var forår, og klokken var 8.57, og jeg lå på knæer. Stød af under kakloven ind i bagbutikken, og Nielsen trådte ind ad bagdøren, som han plejede. Klokken 8.57, og kunne nå at lukke butiksdøren op, når klokkerne ringede 9. Og han sagde, godmorgen, fru Christensen, som han plejede. Og jeg sagde, godmorgen, herr Nielsen, som jeg plejede. Pludselig fik jeg et klask i enden. Så det gjaldede. Jeg var sikre dem. Det kom fuldstændig bag på mig. Så jeg prøvede bare på at blive liggen ligesom og gennemtænke situationen. Jeg kan først til mig selv, da jeg hørte Nielsen rømme sig og sige, de kom vel ikke noget til, fru Christensen. Han er jo så hensynsfuld, Nielsen. Så rejste jeg mig op og mødte hans øjne. Så kunne han se, at jeg blev sådan en lille smule mærkelig, så sagde han, de havde da ikke behøvet fyre i dag, fru Christensen. Det er jo forår. Mere skete der ikke. I det samme begyndte alle klokkerne at ringe 9. Så gik Nielsen ud og lukkede butiksdøren op. For første gang i forretningens historie. 13 sekunder for sent. Han har senere betroet mig, at han har nydt mig bagfra i 20 fyringssæsoner. Og så til sidst, så kunne han altså ikke lyse. Om aftenen, hjemme i familiens skød, følger jeg mig mærkeligt tilpas. Sønnen og svigerdatteren, når de sad og skændes på divanen som sædvanligt. Christensen sad i lænestolen og læste i avisen. Jeg kunne se, at han læste under brugtvognsregistret. Det var bare som om det her klask endnu stod i luften og varslede nye tider. Så kom søn og svigerdatteren og sagde, at nu var de blevet enige om at gå i biografen. Da de var gået, så besluttede de mig at give Christensen en chance. Er der ikke noget, du har lyst til, Christensen spurgte? Er der ikke noget, du sådan... Her er der ikke noget, du kunne tænke dig? Jo, sagde han. Jeg kunne så godt tænke med den der brugte pakkart. 4.007 med 1.500 i udbetalinger og fri udblæsning. Så smed han avisen på gulvet, slukkede for lyset i loftet og lukkede op for fjernsynet.
Det var en udsendelse om snudebiler, kan jeg huske. Der sad jeg. For anden gang den dag prøvede jeg på at gennemtænke situationen. Hvem er du, sagde til mig selv, en latterlig kone, der lover for lidt lykke? Så faldt mine øjne pludselig på en overskrift i avisen. Skilsmisseprocenten er for høj i Danmark, stod der. Så får det gennem hovedet på mig. Den er fandme ikke høj nok! Og næste morgen skete det mellem Nielsen og mig. Urene holdt op at slå. Klokkerne holdt op at kime. Det var bare som om, at tiden stod stille. Ja. Klokken 5 om eftermiddagen gik Nielsen ud og lukkede butiksdøren op. Bare sådan for en ordens skyld. Siden den dag har alt været lykke og kærtegn. Og skilsmisse, og gråd, og tænders gnissel. De opdagede det jo hurtigt derhjemme, lige så snart jeg blev lidt glad af mund, der fik de mistanke, og Christen tædede sig som et vildt dyr, og sagde, at jeg havde krænket hans ære. Alt kulminerede, jeg opsøgte Nielsen og gentævede ham. Nu Christen jo sådan en stor, stærk fyr. Havde det været mine unge dage, var jeg måske nok blevet en lille bit smule imponeret, men i min alder, så ved man godt, at det ikke er den, der slår, der er stærkest. Det er den, der kan tage tævne. Det kunne Nielsen. Næste morgen kl. 8.57 trådte han ind ad bagdøren med to store blå øjne. Mens han satte urmagerluppen for det ene af dem, så sagde han, herr Christensen og jeg har haft en samtale om, hvem er os, der elsker dig højst. Se, så stærk er Nielsen. Og på den måde har Christensen gjort alt, hvad han kunne. I sin bedste mening. For jeg skulle vælge Nielsen. Men det går ondt. Jeg skulle vælge. Der kommer Nielsen. Nu springer han. Han er linje 1 og går herop mod rådhus. Han er i blåt tøj. Lidt lille. En anelse dugnagt. Han ville gerne have set mig i hvidt i dag. Vere, siger han. For mig er du ren. Goddag, min elsker.